var slank, og de Svend, da han var ung. Ja, han var byens bedste udslagsbold. Og hvem skulle nu have troet, at han kunne blive så tung? Det startede, da han kom for først hold. Svendsen på mål, og det gjorde han skides kraft. Ja, han holdt boeren i ulverkamp. Vi rykkede op hver ord, og hvis nu vi skulle have tabt, skulle hele holdet hvis være ramt af kramp. Svend, han tog på, han fik uld for sturen mave. Ja, han blev nærmest kvalt i vores succes. Vi var så gode, at Svend, han havde ingenting at lave, så han begyndte så småt at stå i. Svend og lakrids, og Svend og Yankee Bar, og Svend han slugt en masse ridt og sport. Og stjerneskud med mig over næs og kaviar, så karrieren den blev temmelig kort. Svend spillede en gang i serie 1. Det var fedt. Det var den gang han drømt i hans i Fiat. Svend ville være berømt, da han var knægt. Nu er han det på grund af overvægt. Han får mere i, eller bag med ski. Ja, det er faktisk en, der kan se. Han studerede sit mål, og rumles til en gål. Han fulgte sin mave og tarme, og dokser og chokolade, og ribbens stige kage, så publikum blev af. Svend blev så fin, så han til sidst sat fast. Ja, man kunne slet en pressen vold forbi. Så kom de med en kranvogn og tyrer ham væk i hast. Og det var slut på FC svineri. Ordentligt for svag, og ingenting på Svend. De fleste de troede nok, at han var død. Men sådan der i fjernsyn, der var han sgu igen. Han lignede verdens største og grimmest frø. Svend spillede gang i serie 1. Det var fedt. Det var den gang han drømt i hans i Fiat. Svend ville være berømt, da han var knægt. Nu er han det på grund af overvægt. Han får mere i, eller bag med ski. Ja, det er faktisk en, der kan se. Svend, han skal prøve, om han kan blive normal i 38 afsnit på TV. Først sulter han nogle uger, så er han som en gal. Så serien hvor kan blive ved og ved. Da vi var ung og råbte Svend er tyk, så blev han ude, og vi fik altid tæsk. Nå er han blevet en stjerne og snakker ud af tyk i det program der her Vild med flæsk. Svend spillede gangen i serie 1. Det var fedt. Det var den gang han drømte i hans i Fiat. Svend ville være berømt, da han var knægt. Nu er han det på grund af overvægt. Han får mere i, eller bag med ski. Ja, det er faktisk en, der kan se.